Prinsessen og ærten. Der var engang en prins, som ønskede at gifte sig med en prinsesse, men hun skulle være en ægte prinsesse. Han rejste over hele verden for at finde en, men han kunne ingen steder få, hvad han ønskede. Der var nok af prinsesser, men det var svært at finde ud af, om de var ægte. Der var altid noget ved dem, som ikke var, som det skulle være. Så han kom hjem igen og var trist, for han ville meget gerne have haft en ægte prinsesse. En aften kom der et frygteligt uvejr. Der var torden og lyn, og regnen styrtede ned i stride strømme. Pludselig hørtes et bank på byporten, og den gamle konge gik hen for at åbne. Der stod en prinsesse uden for porten. Men, Gud hjælpe, hvilket syn regn og vind havde skabt. Vandet løb ned fra hendes hår og tøj. Det løb ned i tæerne på hendes sko og ud igen ved hælene. Og alligevel sagde hun, at hun var en ægte prinsesse. Nå, det finder vi snart ud af, tænkte den gamle dronning. Men hun sagde intet, gik ind i soveværelset, tog alt sengetøjet af sengen og lagde en ært på bunden. Derefter lagde hun 20 madrasser oven på ærten, og derefter 20 dyner oven på madrasserne. På dette måtte prinsessen ligge hele natten. Om morgenen blev hun spurgt, hvordan hun havde sovet. Meget dårligt, sagde hun. Jeg har knap nok lukket øjnene hele natten. Kun himlen ved, hvad der var i sengen, men jeg lå på noget hårdt, så jeg er sort og blå over hele kroppen. Det er forfærdeligt. Nu vidste de, at hun var en ægte prinsesse, fordi hun havde mærket ærten lige igennem de 20 madrasser og de 20 dyner. Ingen andre end en ægte prinsesse kunne være så følsom. Så prinsen tog hende til sin hustru, for det nu vidste han, at han havde en ægte prinsesse. Og ærten blev lagt i museet, hvor den stadig kan ses, hvis ingen har stjålet den.